dine ambitioner med det, du har gang i nu? Hvad er det? Ja, men jeg vil jo nå helt vejen til top, så det er det, jeg går efter. Det er der ambitionen, jeg kan komme med. Altså, du har en amatørkarriere, som man kan sige, den er pæn og nydelig, men du har ikke sådan de store internationale resultater på den måde. Hvor god synes du, din baggrund er? Hvor meget skal du forbedre? Jeg vil sige, der er mange mennesker, der har mange sjove meninger om amatørkarriere. Ja. Men jeg har haft en masse erfaring med alle de træning, jeg har haft i de sidste par år. Ja. Både i Butchers Garage, sammen med Als Aarlandsbokser, og i Sverige med Armand Kranzbokser osv. Så jeg føler, at jeg er i hvert fald klar til den opgave, jeg er i med. Hvad er egentlig din træningsbase? Min træningsbase på ugebasis. Ja, sådan, altså, hvor træner du mest? Ja, men jeg træner to forskellige steder. Jeg træner i Butchers Garage, hvor jeg har min fysisk træning. Ja. Og så træner jeg sammen med Johnny De Lima, hvor jeg kører mere teknisk, bokseteknisk. Okay. Altså, nu har du fået den her kamp i aften. Er det sådan en enkampskontrakt? Er det kvalifikationen, eller? Ja, det er vi. Jeg vil ikke sige, at det er nogen kvalifikation. Jeg vil ikke sige, at det er enkampskontrakt. Nej. Der kommer mere info omkring det. Okay. Så der er lidt længere planer? Ja. Hvor hurtigt skal det gå? Jeg tror, det skal gå, som det skal gå. Altså, hverken for hurtigt eller for langsomt. Selvfølgelig skal man se mig an efter den her kamp her, og så kan man se, så kan man videre lave en plan i forhold til, hvordan det er, løb skal være. Hvis du lige hurtigt skal beskrive dig selv som bokser, hvad er dine styrker, og hvad er dine svagheder, hvad er det, kan du, og hvad kan du ikke? Jeg vil sige, jeg er en teknisk bokser. Jeg har en masse rådighed, og jeg kan slå over. Ja. De her muskler, de er... Okay. Det er ikke bare til bønd. Nej, det er ikke bare til bønd. Hvad skal du udvikle på? Hvad skal du blive bedre til? Jeg tror, jeg skal vende mig til det her pro-game. Man kan sige en masse ting om, jeg er rådig og stærk osv. Ja. Det er jo helt andet i forhold til amatørboksning. Mm-hmm. Og derfor tror jeg, jeg har en masse ting at lære inden for det her pro-boksning.